Gælder det om at tænke nyt. I 57, da vi iværksatte folkepensionen, tænkte vi først og fremmest på at skabe tryghed for alle. De har glemt os. Vi skabte den velfærd, som nu bliver kørt i sænk af disse bloddværge. Og jeg vil så bare tilføje som statsminister, eller som finansminister. Dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, men altså så afleverer mindre. Hvor man har fundet fætteren frem. Nej, det er ikke sådan, jeg anklager fru Helle Thorning-Schmidt for at være for stram. Jeg siger, det er altså i politikken mere sådan, at... Okay, jeg er da lov til at spørge dig. Nej, du har ikke. Ved du hvad? Nu er det fandme nok. Nu er jeg sur. Spørg for satan. Okay, så... Dumme svin. They have seen how the ice is melting at the poles. Knows which challenges we are facing. The poles, ice is melting the poles very quick. It's going very quick. The poles is serious. Show the necessary courage. Take the necessary responsibility.